Når du lukker masker af i for eksempel sådan noget silkemohair, så bliver aflukningen ofte super stram, og det kan jeg ikke lide. Jeg foretrækker en aflukning, der er god og elastisk, når garnet også er super elastisk. Og den her aflukning her, den er lige fin, om du strikker ret, som jeg har gjort her, eller om du strikker glat strik. Du skal bruge en nål. Jeg har linket til den her nål med den bøjede tip under videoen, og det er et reklamelink. Du skal klippe garnet, sådan så den har 4 gange den længde, som det du skal lukke af. Og den her, den gælder kun, når du strikker frem og tilbage på pindene. Den egner sig ikke til, når du strikker rundt. Det skal jeg nok lave en ny video om, så snart jeg har noget mohair strikket rundt, der skal lukkes af. Godt. Den er nu ret nem. Og det er jo ikke altid det syede, det er nemt, men den her, den er ret nem. Du syr ind igennem første maske her, og syr den af. Sådan der. Og så kan jeg godt lide, fordi det mohair, det er lidt levende, at jeg ligesom holder på det hele her. Så jeg har min tråd med garn her, hvor jeg holder, sådan så jeg har den ene tråd på den ene side, og tråden fra nålen her på den anden side af mine hænder. Og så holder jeg ellers på pinden, sådan så at maskerne ikke falder af. Og så syr jeg igennem lige indtil, at jeg når op til, hvor det strammer omkring min finger her. Og hvorfor gør jeg det? Det gør jeg simpelthen, fordi at nu skal der ske noget, der er sådan lidt spændende. Så du lader lykken hænge her. Og så syr du ind igennem næste maske, og den skal blive på pinden. Syr du ind igennem næste maske her, som om du vil strikke den vrang. Sådan der. Igennem. Og så syr du samtidig med, så syr du ned i den her løkke her. Sådan. Og jeg holder igen på pinden, og jeg syr under løkken og igennem. Og jeg ved godt, at nu får jeg nogle kommentarer om, at det er svært at se fra mine fingre, hvad jeg laver. Og det forstår jeg godt, at det er sådan her. Men som du kan se, så mohair, det filter ret nemt, så derfor så har du brug for at have fingrene på. Prøv nu at se. Nu er jeg kommet til, hvor jeg lige smider nålen. Og så strammer jeg forsigtigt til. Sådan der. Og så strammer jeg til, indtil den har den størrelse, jeg gerne vil have. Det har den nu. Så er det bare at gentage. Så den havde retter af, hvor man syr igennem. Hold på det hele. Syr igennem. Den kan man gøre relativt hurtigt. Sådan der. Ups, nu glemte jeg at lade min løkke være. Se, så går jeg bare ind her. Og så kan jeg lige hive lidt i den. Så du, hvor jeg fik fat i den? Jeg har syet den her af. Så hiver jeg bare lige lidt her, så jeg har min løkke. Bup, bup, bup. Sådan der. Syr her igennem vrangmask, eller igennem næste maske, som om jeg vil strikke vrang. Sådan der. Samtidig med, at jeg lige går ned og fanger min løkke her. Holder på hele molitjavsen. Har fingrene sådan så, at jeg let kan redde alt det her, hvis det bliver forfiltret. Og det gør mohair. Mohair er rigtig ondt at arbejde i. Det filter helt vildt. Jeg siger altid, at mohairgarn, det ikke er for begyndere. Eller jo, mohairgarn er, men mohair silke, sådan noget børstet mohair silke her, det er ikke. Og så trækker jeg igen til. Sådan der. Godt. Den her gang, der husker jeg at holde på min løkke her. Sådan der, og det gør jeg bare med mine fingre her. Sådan der. Ligesom hvis jeg skulle strikke. Så holder jeg på det, ligesom jeg holder på strikkegarnet. Og så syr jeg igennem her. Og løfter af. Så har jeg min løkke. Prøv at se, hvordan jeg holder med fingeren nu. Og det grunden til, at jeg gør det her nu først, det er fordi, at det kan være svært at følge med i, hvad trinet så i virkeligheden er. Så syr jeg igennem rang. Og samtidig med, så går jeg nedenunder min løkke her. Sådan her. Lad den forsvinde fra fingeren. Holder på pinden. Holder på det hele. Og syr igennem. Sådan der. Og nu er jeg ved at være igennem det hele, så slipper jeg og begynder at stramme sådan lidt til. Sådan. Bup. Sådan her. Vi kan se, at aflukningen den kommer her nu. Og prøv nu at se den her aflukning her. Det jeg enormt godt kan lide ved den. Også lige nu, fordi jeg strikker et halsterklæde. Det skal du lige få at se. Det er,
at den jo ligner min opslagskant. Og min opslagskant her, det er bare sådan en helt almindelig standard lykkeopslag, eller hvad det hedder, krydsopslag. Den er helt almindelig, den som alle kender. Det er sidste gang, jeg viser nu. Sidste session her. Så jeg siger, garnet hen over fingeren, retter af, syg igennem til jeg har den lille lykke. Bup, bup, bup. Sådan der. Vrang. Igennem. Lad masken blive på pinden. Og op i lykken her, så jeg kan stramme til. Jo tættere du når på, at du ikke har så meget garn at gøre med, jo lettere bliver det. Sådan her. Og så stram til, så den passer. Det gør den nu. Det her, det var altså min favorit aflukning til mohair. Og den bliver som sagt lige fin, om det er i glatstrik eller i retstrik. Hvis du strikker rundt, så skal du bruge en opsætningsrunde, og det viser jeg i en senere video her på kanalen. Glem ikke at give en tommel op, hvis du kunne lide den her video. Skriv en kommentar under, hvis der er videoer, du ønsker at se i fremtiden. Tusind tak. Hej hej.